Min vigtigste immaterielle kulturtradition er det danske sprog. Uden det var der ingen dansk kultur, og uden sprogets evne til at kommunikere, var kulturen et lukket kredsløb frem for at være et åbent blik. Sproget virker kun, når det taler om noget andet end sig selv. Som en måde at række ud på, åbne os mod den nære og den fjerne verden. Favne og forstå den, udtrykke vores tilhørsforhold og vores nysgerrighed i samme åndedrag. Møde de andre og blive os selv i mødet. Formidle forskelle, endda uenigheder med ord, som vi er fælles om. Bevare en erindring om dem, der var her før os. Giv vores egne erfaringer videre til børn og børnebørn. Sprog er kultur, men kultur er andet og mere end identitet. Eller også er identitet andet og mere end en stabil og statisk markør. Vi er ikke danskere en gang for alle. Vi er vores historie, den personlige og den fælles. Vi fortæller historien i sproget, men sprogets historie er længere end vores egen. Det danske sprog er som det danske landskab. Bløde overgange, små skridt frem for store spring, ligesom i Carl Nielsens sang. Gråtoner frem for skarpe kontraster. Intimitet frem for drama. Bedre egnet til dæmpet samtale end til højstemte deklamationer. Mere ironisk end patetisk. Mere inderligt end retorisk. Grammatikken er som landet, uden sikker grund. Vi står ikke på et klippefjeld, når vi taler. Vi bevæger os forsigtigt, men smidigt på en bund af fossile skaller. På dansk kan man forhandle. Formidle mellem forskellige, måske ligefrem modstridende synspunkter. Det er desuden en fordel for ligestillingen, at ordene ikke er kønnede. Vi taler det samme sprog ud fra vores forskellige erfaringer som kvinder og mænd. Vi forstår hinanden, selvom vores kroppe er forskellige. Sproget er skabt til at overskride grænserne mellem jeg og du, mellem os og dem. Som kulturtradition er vores sprog aldrig smukkere, aldrig mere levende, end når et menneske fra et andet land med en anden kultur lærer at tale det. Vælger at dele verden med os på dansk.